Han ikke sød. Han hedder Jønne. Jeg kan godt sige, at alle pigerne er helt vilde med ham. Han går på HF. Han har selv et studio inde i byen. Det hedder Star Studio. Ja, glædelig jul. Det her er Jørgen. Han bliver kaldt for Jønne. On the rocks. Og det er Chivas. Det er også den, jeg køber. Ja, det er nu en gave. Eller Black Label. Hmm. Du drikker ikke amerikansk whisky? Bourbon? Nej, jeg køber det ikke. Du er også en slags mannequin, ikke? Nej, fotomodel. Ja. Nå, men det er kun noget, jeg gør for pengenes skyld. Det er et åndssvagt miljø. Så skal man stå og skabe sig. Men der er mange flotte piger. Ja, men de er fandme så blæste alle sammen. Ryger du? Ja, tak. Prøv så at forklare mig, hvad det er for en hemmelighed, du har fundet ved Mette. Ja, det er noget med udtryk i øjnene på en eller anden måde. Det er jo ikke noget glansbillede, vel? Ja, jeg synes selv, billedet af druet er meget bedre. Flot, bravo, flot. Og en røgring. Det er virkelig dejligt at komme et sted, hvor man føler sig velkommen. Det er sgu ikke altid, man oplever det. Hvordan mener du? Ja, de der fædre, de kan være helt kullerede. Jeg oplevede engang en, der løb efter mig med en stegepande. Stegepande? Ja, med teflon. Den holdt. Men det skal ikke være, der er også nogle forældre, der reagerer helt modsat. De er nærmest bæret over, at man går ud med deres datter. Det er som om, de føler, at deres status stiger, fordi deres datter har fundet et godt hug. Ja, man ved det jo godt med sig selv. Ellers så vil jeg jo være uærlig. Det er også derfor, jeg kan bruge som fotomodel. Ni! Stop! Ja! Oi! Gjern! Høj! Jo! Ja! Høj! Høj! Du er da vist gået forkert. Du må nok hellere trække med din knallert. Hvad er det her? Hvad er det så? Nej, det er ikke pornografi. Ej, hvad sket? Godt nytår. Det er sødser. Det er ikke noget som helst. Det er dig, jeg er vild med. Nå, Mette, vil du ikke godt komme ind? Jeg savner det virkelig helt fantastisk. Har du ikke også lyst til at være sammen med mig? Bare med det. Jeg er simpelthen så glad, fordi du kom. Det er virkelig det bedste, der kunne ske for mig. Er du ikke også glad, fordi du kommer ind? Hvad med det? Mhm. Det er selvfølgelig ikke derfor. Men jeg har faktisk lige vundet en kasse bajer. Du er da ikke sur. Det er selvfølgelig ikke derfor. Vel med det. Jeg er virkelig enormt vild med dig. Vi skal selvfølgelig dele den. Du betyder virkelig enormt meget for mig. Oi! Gjern! Høj! Jo!